Gå ikke glip af Spidey og hans fantastiske venner på Disney Junior. Men lad os først se endnu et magisk øjeblik. Peter har fået en helt særlig familiegave, og han vil gøre alt for at beskytte den. Men snart kalder pligterne, og Spidey må tage sig af dem. Vil han kunne løse problemerne, uden at der sker halskæden noget? Hvad sidder Spidey med? Han passer rigtig godt på det. Det må være vigtigt. Jeg kunne spolere hans dag ved at tage det til mig selv. Endelig. Bakke efter Spidey. Vi svinger. Den gemme dig, Spidey. Giv mig den der. Han må mene min halskæde. Glem det. Hvor blev det åleglatte insekt af? I sikkerhed. Gubby kan ikke se mig herop. Nej. Jeg har den. Tak. Det var tæt på. Det ville være forfærdeligt, hvis der skete noget med Tante Mays halskæde. Grib! nej. Tak for gaven, Spidey. Gubby, det er ikke din. Gubby lade. Spidey stims ender med at få mig fanget. Jeg må finde et sted uden Spidey'er og finde ud af, hvordan den virker. Aha! Det skal nok forsinke dem. Lyskurven, den vælter. Vi gør det samtidig. Hiv. Tak, Team Spidey. Det var så lidt. Se, Gubby slap væk. Ja, og han har Tante Mays halskæde. Den har været i familiens eje i årevis. Og nu har jeg mistet den samme dag, som hun gav den til mig. Bare rolig, Spidey. Vi finder Gubby og får den igen. Og vi gør det sammen. Så det spindelvæv er sted. Juhu! Yeah! Ingen spor af Gubby herover. Han er heller ikke her. Jeg skal bare have den halskæde igen. Hov, vent lige lidt. Se derovre. På de blinkende farver. Det er de samme farver som i halskæden. Det må være Gubby. Kom så. Kom nu. Gør noget. Det nytter ikke. Jeg aner ikke, hvad den dims kan. Og Spidey vil med garanti ikke vise mig det. Men hvis jeg ikke må bruge den, må han heller ikke. Jeg tror, vi skal have lidt mere lasersjov. Farvel og dumme dims. Du skal ikke sagt noget som helst, Gubby. Småkravl. Det skal vi nok få at se. Stakkel Spidey, sig farvel til din superkraftstems. Superkraftstems? Den har ikke nogen kræfter. Hvad skete der lige? Kom du noget til? Nej, jeg har det fint. Og så I lige det? Gubbys laserlys sprang tilbage fra halskæden og ramte træet. Ligesom sollyset sprang tilbage fra den, da den lavede alle de der farver. Nå, men så må jeg jo bare skyde ved siden af. Gubby lade! Hold da op! Slip mig fri! Slip mig fri! Desværre, Gubby. Jeg tror, du har lavet nok ballade for i dag. Det var hurtigt tænkt, Spidey. Det var halskæden. Den redder os fra Gubbys laser. Så den er faktisk noget særligt. Takket være hans loyale venner, fik Spidey sin halskæde tilbage, og så fandt han endda ud af, at den var en helt særlig kvalitet. Nogle gange kan de mest uventede ting holde en stor kraft. Abonner for at se flere videoer. Og gå ikke glip af dine yndlingsserier på Disney Junior.